Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersø i Skanderborg. Jeg sidder lige her og ved at rette symaskinen ind, så stenene de ligger rigtigt. Og det gør jeg i en syprøve. Og jeg laver altid små prøver for at se, om stenene er, som de skal være. I det rigtige stof, som det, jeg skal sy i. Og det, vi skal sy i dag, det er sådan noget bomuldsjersey her. Den her video, den er til grund for en af de mange opfordringer, vi har fået fra jer, der nyder vores skønne videoer. Og det er simpelthen på boxershorts. Undertøj til drenge og mænd. Og jeg bruger minikrea-mønstret her som udgangspunkt. Jeg tænker, der er mange mønstre i den slags, og fremgangsmåden er nogenlunde den samme. Det består af tre dele. Jeg har tegnet af på forhånd og klippet. Det består af et lille gyldt stykke. Dem skal man klippe fire stykker af. Og så består det af et sidestykke. Og så et bagstykke, som er klippet til fold herude. Alle delene er inklusiv sømmerum, så når man har tegnet mønstret op og lagt det på stoffet, så klipper man lige efter kanterne. Husk de små markeringer og klip hak, hvor der skal være markeringer, så vi har noget at passe delene sammen efter undervejs. Og så har jeg fundet en smart elastik, som skal på oppe i toppen. Men lad os se selve syprocessen. Jeg har valgt at bruge en overlocker og en symaskine til projektet her. Der kunne også indgå en cover stitch maskine, men jeg fortæller undervejs, hvilke muligheder du har med at sy det sammen. Fordi alt kan selvfølgelig også fuldstændig laves på symaskinen. Det vi skal starte med, det er det lille gyldt stykke. Det er denne her del. Og dem skal vi klippe fire af. Og alle fire skal syes sammen på én gang. Og det er jo simpelthen fordi, de har sådan et dobbelt stykke foran ved gylden. Hvor der ikke er hul i gylden, som der var i tidligere herreunderbukser. Jeg har lige markeret mine vrangsider her, så jeg er sikker på, at jeg har styr på ret og vrang. Det kan godt være lidt svært at se på sådan en ensfarvet bomuldsjersey. Og så skal jeg lægge de to stykker her ret mod ret. Og de næste to stykker også ret mod ret. Og så skal jeg lægge alle fire stykker oven på hinanden. Og den søm, vi så skal sy, det er den, vi har herude. Så vi samler alle fire lag her, lige for at holde styr på dem. Sådan der. Så det er den søm, vi nu skal sy igennem alle fire lag. Og jeg har vrangen ud her. Og jeg har også vrangen ud her. Når jeg sidder ved overlockeren, den er trådet med fire tråde, to nåle og to gribertråde. Og når jeg sætter stof ind i maskinen, så bruger jeg egentlig bare min tommeltot. Det er sjældent, jeg bruger at hæve og sænke trykfoden. Jeg bruger simpelthen bare lige tommeltotten til at løfte stoffet ind og skyde det hen til kniven. Så har overlockeren godt fat og tager fat i sømmen med det samme. Og husk igen også altid at lave en prøve på stoffet magen til det, du skal sy i. Få indstillet din differentiale og din stinglængde, så man har en pæn, jævn søm. Og så syr jeg simpelthen alle fire lag sammen her. Sådan her. Så har vi altså alle fire lag syet sammen. Og så skal vi åbne op. Et lag over til den side. Og så tager jeg det nederste lag over til den anden side også. Sådan her. Så vi har to lag til hver side. Og nu har vi altså sømmen puttet, så ikke I kan se de rå sting på nogle af siderne.
Så det var det lille gyldstykke, og man kan selvfølgelig stryge undervejs og presse sine sømme undervejs. Så skal vi have syet et sidestykke på, og det er denne her lille bue her, vi skal have sat ind. Så har jeg lige presset vores søm ud her, så det ligger fint og glat, og der er ikke noget, der fylder meget her. Og så er vi klar til, at jeg skal sy vores sidestykke på. Og det ser lidt pudsigt ud. Det ligner faktisk lidt et ærmegab med et ærme, vi skal sy sammen. Men det er fordi, det giver den der fine facon, der er ved lysken, kan man sige. Så vi skal have syet de her sidestykker på. Og den lange lige side her, det er den, der bliver vores sidesøm. Og det her, det er bensømmen. Så jeg lægger den over sådan her. Og så skal den syes på her. Og altså to ret forskellige buer, vi skal sy sammen. Og hvis ikke du har en overlocker, så prøv en gang at se vores video om sammensyning af strikstoffer på symaskinen. Der kan du få nogle gode fif til at arbejde i det her jersey stof. Hvordan overlock sømmene også kan blive fine på symaskinen. Så nu har vi de her to meget forskellige buer, vi skal have syet sammen, og det gør jeg så på overlockeren. Så nu har jeg de tre lag. Jeg har de to øverste lag her, det er gylpen, og så det nederste er sidestykket, hvor dem skal jeg så sy lag sammen, alle tre lag. Og det er som sagt to forskellige buer, så det er sådan noget med at bearbejde små stykker i gangen. Når jeg syr sammen på overlockeren, så har jeg i mit øjemål styr på, at fra den yderste venstre nål og ud her, der er der en centimeter, som er det sømmerum, jeg har lagt til. Og hvis det er, man har svært ved lige at se det, så kan man jo lave nogle streger for en centimeter, for man får øvelsen i at se, hvor meget man skærer af. Og det er typisk de her små 3 mm, vi skærer af. Og så er det lige vigtigt at holde fat i alle tre lag her, fordi de to forskellige buer skal flugte her hele vejen ned. Så har jeg en fin buet søm her, og når vi så folder ud, så er den syet på ind her på gyldstykket. Og det samme gør jeg med den anden side. Så har vi forstykket klar her med gylpen og sidestykkerne. Det ser sådan her ud om på bagsiden. Og så skal vi have bagstykket lagt på, som var klippet til fold her. Og der skal vi simpelthen have flugtet sømmene herude, sidesømmene. I hver side. Den der syr vi op bagefter her over i den anden side. Og nu siger jeg sidesøm, men den ruller ind og ligger lidt inde på forstykket. Men de to sømme syr vi med overlock. Så har jeg syet de to sidesømme, og vær lige ops på at få vendt gylpsømmerummet nedad, så ikke vi får ekstra tykkelse på her op efter. Og sådan her ser det ud ude på retsiden. Sådan her. Så overgangen her bliver mere blid, end hvis sømmerummet har vendt opad og bliver meget tykt heroppe i de flere lag. Så skal vi have syet den indre bensøm her. Så vi lægger det igen ret mod ret. Og så skal vi have syet rundt i buen her. Og inden vi så går videre, så vil jeg lige gå til mit strygejern og så få presset min oplægning op. Jeg kan godt lide at have en fin, skarp kant her. Det her stof er meget stabilt i bomuldsjerseyen. Men hvis det er noget, der ruller og triller meget, så kan man bruge Stretchfix T30 til at styre sin kant. Den her er nok bare lige at få presset op, inden vi går videre. Så har jeg lige givet mit
oplæg her, et knæk, så jeg ligesom har en linje at bukke op efter, når vi skal lægge boksershortsene op. Og her ved sidesømmen, der har jeg lige hakket mit sømmerum ind, så jeg lige kan flække sømmene her, når de skal lægges op. Og så jeg ikke får alle fire sømmerum oven på hinanden. Det giver også en blidere overgang. I skal huske, det her, vi syr nu, er noget, der skal sidde tæt på kroppen. Og derfor så gider man ikke at have nogle tykke kanter og noget, der kan genere. For lige at få lettet bugen her, når vi skal sy skridtsømmen, så klipper jeg lige to små hak på bagstykket, for at kan få stoffet ligesom til at falde helt ud i sømmen. Man kan godt få en udfordring med at sy sådan en indvendig bue på overlockeren, så nu kan jeg strække stoffet mere ud, så jeg folder sømmene helt ud. Det er altså ikke lagt op endnu. Og så skal jeg sy overlocken rundt her og over til den anden side. Og de sømme, vi møder her fra gylpstykket, det er også vigtigt, at de vender ud fra gylpen igen, for ikke at få nogle alt for tykke overgange. Sådan der. Så syr vi sømmen i den indre skridtsøm. Og man kan se her, fordi jeg lige har hakket, så kan jeg få stoffet til at være med ude og følge hinanden her. Den giver lige sådan et lille spjæld, som den åbner op, så jeg kan få alle lag med ud i sømmen her. Så nu har vi sømmen syet her, den indre bensøm, og sådan ser det ud fra den anden side, så sømmerummene vender ud af. Nu leverer jeg lige et par boxershorts. Så skal vi over til symaskinen. Så er jeg klar til at lægge boxershortsene op, og jeg har valgt denne her søm, som er en zigzag, men med et lille spids ud fra hver side. Der er simpelthen et lige udsting imellem hver zigzag-spids. Det er den, jeg kalder for fagot-sømmen. Og den er på langt de fleste symaskiner. Måske den lige skal indstilles lidt i længde og bredde. Jeg har en stinglængde på, eller en mønsterlængde på 9, og en bredde på 4,5 her. Og så skal vi have lagt buksebenene op. Og jeg laver også lige et klip her i den indre bensøm, sådan at jeg kan flække sømmen. Og jeg sætter saksen ind lige over den yderste nåletråd her, så altså i sømmen, og så klipper jeg et hak her, så jeg kan splitte sømmen. Og den skal bagud, og det vil sige, så nede i sømmerummet skal den fremad. Sådan der op, og jeg vender buksebenet om her, så jeg syr med vrangen ud af. Sørge for, at sømmen er flækket. Og så har jeg jo mine skarpe pressede linjer her, jeg hele tiden kan holde øje med, at sømmerummet ikke snor og drejer, at det ligger pænt. Og så er jeg klar til at sy. Jeg starter herinde ved den indre bensøm. Og så syr jeg for godt sømmen, så den kommer til at ligge op i den yderste kant af sømmerummet. Og det kan jeg mærke her med mine fingre, hvor det er, den ligesom slipper sømmerummet. Der er heller ikke noget i vejen for at sy den inden for vrangsiden, hvis man bedst kan lide at se den kant, man kører op ad. Men jeg laver altid så lige et pejlemærke her på min stingplade, som jeg har at følge efter, så jeg holder den samme lige linje. Og det er jo inde i sådan en tunnel, vi kører, vi skal køre rundt her indvendigt. Så det er sådan små bidder i gangen. Kommer jeg over til sidesømmen, så skal jeg lige sikre mig, at sømmerummene vender rigtigt. Den der ind på bagstykket. Og nede i ombukket vender sømmerummet ind på forstykket.
Nærmer jeg mig rundturen her. Jeg laver bare lige en lille overlapning. Sådan der. Og det er så samme procedure en gang til på det andet bukseben. Men I kan se her, hvordan sømmen ligger lige i kanten af oplægget, og det er en god elastisk søm. Det kunne også have været med en tvillingenål, eller det kunne være med din cover stitch maskine. Så er vi klar til elastik, og jeg har fundet sådan en super smart elastik her, og de findes jo i mange udgaver og mange bredder. Buksen er lavet, eller mønstret er lavet så smart, at man lægger elastikken op til den øverste kant, og så syr man på hernede. Det vil sige, så bredden af elastikken er ikke afgørende. Så det her er egentlig den øverste kant af buksen, og det er egentlig bare en guideline. Det er derfor, at buksen er klippet så højt. Så man lægger altid elastikken op til den øverste kant, og så syr på hernede, og så klipper vi resten af sømrummet af. Men vi har lige forberedt elastikken. Vi har lige at zigzagge ud over kanten her. Jeg har taget min 3'er trykfod på her på faffen. Det kunne også være min J'er trykfod på min Husqvarna. Og det er fordi, den har den her lille pind, så jeg kan lige køre en zigzag helt ud over kanten. Så jeg lige får lukket den her elastikkant af. Så jeg får en fin, tæt zigzag helt ud over kanten, så den bliver lukket af. Og det gør vi selvfølgelig i begge sider. Sådan der. Og så skal elastikken lige syes sammen. For øvrigt har jeg lige skiftet til en matchende trådfarve til elastikken, fordi vi skal sy oven på elastikken. Så må det godt være en fin farve, der passer ind i. Og så syr vi elastikken sammen. Størrelsen på elastikken, de mål er beskrevet i mønstret. Og her syr jeg elastikken sammen med en lige ud søm. For øvrigt har jeg også en super jersey nål i. Det er denne her jersey nål, som er sort. Og den er især god her i elastik, fordi der ligger de her gummibånd inde i elastikken. Og der er nogle gange, man godt kan, hvis man syr med en almindelig nål, så bliver det der gummi ligesom skubbet ud af elastikken. Men det gør den der super jersey nål ikke, fordi den har den der belægning, og det er den, der er helt sort, men har stadigvæk kugle rundt hovedet. Jeg lægger lige sømmen ned heroppe i toppen. Igen skal vi tænke på, at det her det skal laves til at sidde tæt på huden. Så der skal ikke være noget, der generer. Så jeg kører lige en lille stikning hen over sømmerummet, som jeg har flækket. Bare oppe i toppen. Nede i bunden får vi jo fat, når vi syr elastikken på. Nu har jeg min sammensyning her midt bag, og så laver jeg lige en markering foran, som skal passe til min søm her ved gylden. Og så hopper jeg tilbage og vælger min fagotsøm. Og den skulle være 9 mm lang og 4,5 mm bred. Og så starter jeg her på bagstykket. Der har jeg min markering for, hvor jeg lagde til fold. Og så skal jeg putte buksen ind i ringen her. Sådan her. Så den simpelthen ligger her inde i elastikken. Og her har jeg markeringen. Og her har jeg sømmerummet. Sådan der. Og jeg har altså de to kanter til at flugte heroppe i toppen af elastikken. Og så kører jeg så fagotsømmen hernede i bunden. Og der er ikke ret meget elastik, der skal holdes ud. Den skal bare lige holdes lidt til.
Og hele tiden kigge efter kanten heroppe i toppen. Og så kører jeg simpelthen for godt sømmen i kanten af elastikken. Så er jeg ved at være rundt her i elastikken, og jeg kører bare lige hen og laver en lille overlag her, så jeg kører hen over søm, og så lige en hæft. Sådan der. Og så har vi jo en påsyningssøm, som nu ligger langt nede her, men til gengæld har vi helt styr på, at det er den samme afstand fra toppen. Og så skal vi have klippet det overskydende sømmerum af, og der bruger jeg applikationssaksen lige og klipper ned. Og så lader jeg fladen af applikationssaksen ligge ned på elastikken, og så kan jeg klippe helt tæt til sømmen hele vejen rundt. Så kom der elastik på, og sømmerummet blev klippet ned, så det ikke fylder noget her. Så alt i alt et par super fine boxershorts. Husk, mønstret går helt fra 4 år og op til ekstra ekstra large i voksen. Så bare sæt i gang. Det er sjovt. Der findes så mange fine print til både det her, og der findes ensfarvet elastik og masser af mønstret elastik. Rigtig god fornøjelse.